En par budte forfatningsændringer. Jeres stemme med godkendelse af dette er afgørende. Stadigt strammere finansielle regler verden over for at bekæmpe svig og økonomisk terrorisme betyder, at ændringer er uundgåelige. I begyndelsen af 2023 indførte Schweiz en ny lov, som kræver, at disse foreninger, som modtager eller sender midler ud af landet, selv til velgørende eller sociale formål, skal registreres i det lokale handelsregister i forhold til nye regler om bekæmpelse af hvidvaskning af penge. Fristen for opfyldelse er den 1. juli 2024. I juni 2023 indsendte YMI, som krævede sine papirer til Geneves handelsregister, herunder vores internationale forfatning. Ansøgningen blev afvist. Handelsregistret og et lokalt advokatfirma, som efterfølgende blev engageret, identificerede flere centrale problemområder med vores internationale forfatning, som forklarede afslaget. Manglende klarhed om ledelsesstruktur. Schweiziske foreninger kræver en bestyrelse eller et udvalg og en generalforsamling eller et let identificerbart sammenligneligt lovgivende organ. Svage og ufuldstændige oplysninger om YMI's finansielle ressourcer. Uden mulighed for frivillig donation eller offentlige midler. Ingen bestemmelser om ekstern lovpligtig revision. Dette er påkrævet. Dårligt definerede eller uklare betingelser for fastholdelse og opsigelse af medlemskab. Kriterier for både medlemsoptagelse og udmeldelse skal fastsættes i foreningens vedtægter i henhold til schweiziske standarder. En manglende medtagelse af klagemetoder. Mekanismer til intern voldgift og konfliktløsning skal defineres i forfatningsartiklerne. Retningslinjer, vedtægter og artikler er indeholdt i et dokument. Traditionelt er vedtægter i Schweiz, og generelt, skrevet og vedligeholdt som et separat dokument. Ingen udøvende myndighed i Schweiz defineres som en juridisk repræsentant for foreningen med underskrivende rettigheder. Dette er en ny regel, som blev indført med de opdaterede lov om bekæmpelse af hvidvaskning af penge. Så hvad stemmer I om? Lad os skitsere de vigtigste ændringer og indvirkninger. Ledelse. Omdøbe det internationale råd som en lovgivende forsamling af repræsentanter og internationale ledere til en internationale eksekutiv komité, der overholder schweiziske standarder. Opdatering og skitsering af tilsvarende roller og funktioner i overensstemmelse hermed. Jeg forstår, at de schweiziske myndigheder har brug for, at vi ændrer nogle af vores ledelsesvilkår, så de passer til deres regler. Før jeg stemmer, vil jeg gerne være sikker på, at dette ikke vil påvirke vores bevægelse eller vores ledelse. Jeg forstår det fuldt ud. Jeg har gennemgået dokumenterne og er forsikret om, at ingen af ændringerne truer YMI-traditionen og ånden. Så hvad vil helt præcist ændre sig med hensyn til vores lederskab? Det glæder mig at se en klar magtdeling mellem ICM'erne og IEO'erne. I vil ikke længere have den afgørende stemme i tilfælde af stemmelighed. Forslaget vil i stedet blive forkastet. En ny regel om, at de internationale eksekutivledere skal komme fra forskellige områder, vil bidrage til at sikre repræsentative lederskab. Hvad med sammensætningen af det internationale råd? Jeg har hørt, at der er nogle ting, der vil være anderledes, ligesom der ikke længere vil være en bestemmelse for unge rådsmedlemmer. Ja, det er sandt. Der er imidlertid intet, der forhindrer unge mennesker i at komme ind i rådet, og vores klubber må påtage sig ansvaret for at udpege de rigtige personer til posten. Vi er blevet mindet om, at det strider mod princippet om lige muligheder at reservere pladser til særlige interessegrupper, og at det kan potentielt udelukke gode kandidater fra at stille op. Du nævnte nomineringer. Jeg forstår, at kun klubber i god stand og med stemmeret i internationale spørgsmål kan deltage i processen. Ja, det er sandt. At udpege en person til at sidde i rådet er et højtideligt og meget vigtigt job. Jeg er enig i, at det skal forbeholdes vores stærke, aktive klubber, som lever op til forventningerne om medlemskab. OK. Det kan jeg acceptere.
Jeg har også hørt, at ISG bliver medlem af IEO'erne, hvilket virker som en ret vigtig ændring for mig. Det er ikke helt sandt. De schweiziske myndigheder insisterer nu på, at mindst en leder er baseret i landet og fungerer som foreningens juridiske repræsentant. For at opfylde dette krav er ISG blevet opført som medlem af den nye forretningskomité, men uden stemmeret. Så i virkeligheden har han ikke mere indflydelse eller autoritet endnu. Hvad skulle jeg ellers vide? Økonomi. Identificering af foreningens ressourcer som internationale kontingenter fra medlemmerne til driftsbudgettet og frivillige bidrag til dens projekter og programmer. Tilføjet af en bestemmelse om offentlig finansiering. Det fremgår nu klart, at de internationale kontingenter, som klubberne skal betale, udgør YMI's driftsbudget. Program- og projektbidrag er tilføjet som en anerkendt indtægtskilde. Der er nu også en bestemmelse om at medtage offentlige midler. Og hvad ellers? Fastlægge vilkårene for medlemskab. Dette er især relevant for mig på klubniveau. Ja, selvfølgelig. Men hvis du læser den ændrede forfatning, vil du se, at intet har ændret sig. Igen var vi nødt til at sikre, at vores forfatning respekterer schweizisk foreningsret. Så visse retningslinjer er blevet konverteret til artikler. Visse regler og praksis er blevet importeret fra andre dokumenter, som klubchartercertifikatet. OK. Jeg er ved at få styr på dette, og det ser ud til, at denne store afstemning ikke længere er så skræmmende. Tak. Ellers noget. Skitsering af processerne for behandling af klager. Forfatningen har nu en artikel, der viser fora og foranstaltninger til løsning af konflikter. Dette ønske af de schweiziske myndigheder gavner klubberne ved at give klarhed og struktur, hvis der er uenighed og splittelse opstår. Andre forhold. Sørg for at læse de medfølgende baggrundsdokumenter for at blive fuldt informeret. Vær en veloplyst vælger. Andre spørgsmål omfatter punkter som tilføjelse af en ny artikel om fast ejendom i forhold til ejerskab af fast ejendom og fjernelse af den nuværende artikel om kontorer, som blev anset for irrelevant. Jeg er glad for at være en del af denne vigtige proces, og for at min stemme kan hjælpe YMI med at fortsætte sikkert og stærkt ind i sit andet århundrede. Husk, det er vigtigt at godkende de foreslåede ændringer for at bevare YMI's juridiske status som en globalt orienteret, non-profit forening i Genève og for at bevare alle de tilsvarende rettigheder og fordele, såsom skattefritagelse. TAX-eksemtion. YMI regner med dig og din støtte.